Vi vil gerne have lov til at sige tak for samarbejdet i år. Her på NBTV har det været enormt spændende år. Vi startede året med at flytte ind i nye flotte lokaler, og vi har hurtigt fået bygget os et greenscreen-studie, som vi har brugt rigtig meget. Vi puttede levende mennesker ind på travbaner, i e-learningssystemer og på hjemmesider og i et snelandskab. Derudover har vi udviklet nye teambuilding-koncepter, blandt andet hvor vi har integreret medietræning. Så har vi haft et hold på Thulebasen i Grønland, og vi har lavet 16 forskellige film om arbejdet på basen. På kort tid så ser alt det her sådan her ud. Så ved jeg godt, at nogen af jer vil spørge, hvordan kunne I nå alt det? Det kunne heller ikke lade sig gøre, hvis ikke NBTV var befolket af en masse nisser, som kan trylle med tingene. Tusind tak for et godt samarbejde. Det får os til at glæde os rigtig, rigtig meget til næste år. Vi ønsker jer alle en rigtig glædelig jul!